Nei, det var veldig nervepirrende. Men jeg synes etter hvert at vi spiller en veldig bra kamp bakover også. Vi slipper inn 18 mål i første gang, og det er alt for mye. Men så leder vi med 3-4 mål utover i andre gang, så vi slipper dem tilbake. På uøvert, det er ikke så bra, men heldigvis så klarer vi å kare til oss seieren, og det er vi veldig fornøyde med. Forsvarsmessigt i dag kan vi vel godt blive enige om, at det gik alt for godt for jer. Nej, der er lidt for mange mål, som vi slipper ind, og det er lidt synd for det forsvarsspillet, som er en af vores store styrker. Men lidt bedre tak i andre gang, men det er noget, vi må jobbe videre med nu, fremover. Norge hører stadig til blandt guldfavoritterne, men spillerne er ikke meget for at tage ordet guld i mund. Ja, nej, nu får vi tage en og en kamp ad gangen, så får vi se, hvor langt det rækker. Men er der en lille gulddrøm sådan helt inde bag i hovedet? Ja, altså, så klart. Altså, vi er jo her for at gøre vores bedste, men sådan som det er nu, så er det veldig vigtige kampe fremover. Så vi får bare tage en og en kamp og en dag ad gangen, og så får vi opsummere til slut.